Skal vi ikke til at blive kærester? Ja. Ej. Jeg får min kindereksamen, ikke? Din kindereksamen, ikke? Alle rigtige mænd har en kindereksamen. Mm. Hvad er det for noget natarbøj? Dit gamle. Nattevagt på retsmedicinsk. Var der ikke noget med en psykopat og en nattevagt her for mange år siden? Skalperede sine ofre. Klæbede dem bagefter. Fuck, sygt, crazy, pervert shit. Var det ikke en ven, der stod kommissæren igen? Jeg som skød ham. Hvor tror du, Wermer er død? Jeg var med ham. Hun der forsøgte at slå mine forældre ihjel, han sidder på Sankt Hans. Kære far. Kære Wermer. Fuck dig! Nattevagt, ligesom sin far. Det er jo genialt. Så mangler vi bare en morder. Hvem er du? Wermer? Og så stiller han mig det spørgsmål, en hver buddhist vil elske at få. Har du nogensinde prøvet at blive slået ihjel? Hun er blevet skalperet. Er det ikke Wermers signatur? Hvor er du det fra? Er han slået på ud? En copycat. Er du crazy? Ligesom din far? Der kommer nogle aftener nu, hvor jeg ikke kommer hjem. Nå, okay. Jeg er på natarbejde. Natarbejde? Hvorfor? Hvorfor det? Jeg har brug for penge. Men altså, jeg har da penge, eller jeg kan skaffe nogle penge. Vi har ikke en krone. Du kræfter mig engang på bistand. Hvad for cancer er natarbejde? Det er påvist. Hvad er det for noget natarbøj? Det er dit gamle. Nattevagt på retsmedicinsk. Er der noget, vi skal snakke om?